optimering af gødningsanvendelsen, fokus på at nedbringe påvirkning af miljø og klimaet og international vidensdeling. Det og meget mere er i fokus, når den nationale gødningsekspertgruppe i Danmark afholder gødningsfaglig dag i Nutritjek Net. Et projekt imellem 9 europæiske lande, hvor vi igennem systematisk vidensudveksling optimerer planteernæringen i landbruget. Gødningsekspertgruppen er sammensat af en bred vifte af tværfaglige repræsentanter fra forskningen, rådgivning, laboratorier, gødningsindustrien, tænketanke, politikere og forsøgsansvarlige. I 2024 blev den gødningsfaglige dag afholdt ved Ytteborg og SAGRO, hvor deltagerne så 2 forsøg. I det ene forsøg var der fokus på forskellige gyllebehandlingsteknikker i Vorbyg og med tilhørende lattergasmålinger, som skal bestemme gødningsværdien af forskellige slags afgasset gylde og gødningseffekten af den afgassede gylde i kombinationer med f.eks. separering og nitrifikationshæmmere. Og det andet forsøg var et majsforsøg, som undersøger, hvordan stigende gyldetilførsel og gyldeplacering og tidlig og senere tilførsel af gylde påvirker udbyttet og risikoen for kvælstofudvaskning. Det er fint at komme ud og se, hvad der sker ude tættere på landbruget, og hvilke forsøg, der bliver lavet herude i regi, ude på selve landbrugene. Og det synes jeg altid er interessant at se nogle ting, der kommer ud og virke, og se, hvor godt det virker, også når man kommer ud tæt på det praktiske landbrug. På de gødningsfaglige dage er der også faglige oplæg og gruppediskussioner, og vi snakker blandt andet om aktuelle gødningsfaglige problemstillinger og om dynamisk gødningsplanlægning, hvor man justerer gødningsplanerne i løbet af vækstsæsonen. Og den nye emissionsbaserede regulering af kvælstofudvaskningen bliver også debatteret. Arbejder du med optimeret gødningsanvendelse, så vær allerede nu opmærksom på Nutritjek Net i 2025. Og indtil da mødes den danske ekspertgruppe med eksperter fra andre medlemslande i projektet og udveksler erfaringer og deler den nyeste viden om gødning på tværs af medlemslandenes grænser.